Restaurant Kammerslusen. En ren dansk naturperle. Midt i marsken og Nationalparken Vadehavet. En del af Unicos verdensarv. Vadehavet er verdens største sammenhængende tidevandsområde. Ren terapi og vitaminer for sjæl. I vores hyggelige restaurant får du smagsoplevelser ud over det sædvanlige. Vi har forskellige menuer på menukortet, blandt andet udsøgte og bedste kvalitetskød. Altid tilberedt og røget på grillen. Vores store ekspertise og erfaring gør, at vi sammensætter en menu, der svarer til jeres behov og forventninger. Restaurant Kammerslusen er et perfekt sted til bryllup, fødselsdage, konfirmation, firmafest eller reception. Stedet er indrettet, så det kan opfylde alle ønsker, lige fra events og private fester med overnatning i nyrenoverede værelser og lejligheder. Vi tilbyder 4 hyggelige selskabslokaler i fleksible størrelser, hvad enten det gælder små selskaber, fødselsdage, konfirmationer, bryllupper fra 20 til 200 gæster. Ønsker I at give jeres ophold ekstra oplevelse? Hvorfor så ikke forkæle dig selv og tage en overnatning i vores nyrenoverede værelser med eget tv og internet? For så at vågne op til den mest fantastiske udsigt ud over marker og vandløb. Ren balsam for sjælen. Et billigt weekendophold, hvor du kan slappe af og nyde roen omkring Restaurant Kammerslusen. Rene vitaminer til parforholdet, som er med til at sætte kulør på livet og løfte humøret. Vores båldome er helt unik og har en kuppelformet bygning, som skiller sig ud fra alt andet, som findes i dag. En vinterisoleret bygning med isoleret gulv og kuppel. Domen har en fantastisk rumoplevelse og akustik, der er umuligt at beskrive, men skal opleves. Ideen med båldomen er at skabe et nyt rum for mennesker, så man kan mødes et varmt og tørt sted omkring bål året rundt. Her kan skabes teambuilding, kursus, foredrag, afslapning, samvær, hygge, nærvær og etc. Rumoplevelsen skal opleves på egen krop. Og husk, kun fantasien sætter grænser for, hvad båldomen kan bruges til. Se mere på kammerslusen.dk. Vi glæder os til at se dig.